hej alle sammen. Som I kan høre på min stemme, så er jeg mega forkølet. Men i dag, der skal jeg lige ind og træne her klokken 10:30 sammen med min veninde Navina. Så klokken 2, der skal jeg på arbejde. Kun lige 3,5 timer i Sport 24. Det er som om lige for tiden, så kan jeg sådan slet ikke sove nok. Jeg er bare træt hele tiden nærmest. Mig og Navi, vi skulle faktisk have været i fitness klokken 8. Men jeg kunne bare mærke, at klokken nærmede sig 8, så var sådan der. Det kan jeg bare ikke. Jeg var alt for træt. Sådan, min krop, den er helt... Men jeg tror også, det er, fordi jeg er forkølet. Mit højre øre, det er sådan helt... Jeg ved ikke, om det er, fordi at sådan, jeg er snot over det hele. Det tror jeg, det håber jeg i hvert fald, fordi det er helt sådan... Jeg kan ikke høre noget som helst på det. Og så sådan piver det, og det tager mig sygt meget. Hvis det så ikke er på grund af min forkølelse, så det kan jeg bare ikke leve med. I går, mens jeg så Jaget Vildt, sæson 2, der var jeg lige i gang med at male mit spejl. Det plejede at være sådan sølv med sorte detaljer og sådan noget. Jeg synes bare ikke, det var særlig pænt mere. Og for at få sådan mere clean look, så ville jeg bare gerne male det hvid. Nå, men jeg snakker alt for meget. Jeg tænker lige, at jeg hurtigt vil gøre mig klar. Bare lige en lille smule på noget i øjenbrynene og putte noget mascara på. Og så skal jeg lige have mit hår sat, fordi det er lidt fedtet i dag. Jeg har ikke lige været i bad endnu. Det skal jeg i dag, når jeg kommer hjem fra arbejde. Så det tænker jeg lige, at jeg lige sætter en slick back kæstehale eller bun eller something. Jeg lægger lige noget makeup, and then I'll see you guys. Jeg tror bare, at jeg tager den her pinke på, den har jeg købt i London. Det er altid skidekoldt inde i fitnesscenteret, og så har jeg altid en sweatshirt på, når jeg træner. Og så tager jeg bare mine hyggesokker på, så er jeg klar. Jeg skal bare lige ned og have en gang havregryn, tænker jeg, og så vil jeg tage afsted. Så nu er jeg kommet hjem fra fitness, and da mig og Navi, vi var i fitness, der blev vi så spurgt, om vi ville sådan have et par timer derinde. Og det var sådan bare lige a little bit of an angel sent from heaven, fordi at I'm in need of money. Bare lige det der, at man får lidt ekstra. That's so nice. Vi skal allerede starte i morgen, so that's really nice. Så jeg skal arbejde i dag, i morgen og så fredag også. Jeg købte så lige 3 rundstykker i Lidl, og nu er jeg lige i gang med resten ene. Because I just wanna eat something. Og klokken den er 12:20, og jeg skal jo være på arbejde klokken 2. Jeg skal så også lige have skiftet tøj, kan man sige. Stadig fitness tøj på, og det skal jeg ikke lige have på. Selvom det er jo Sport 24, men det gider jeg alligevel ikke lige at gå rundt i. Men jeg vil bare lige give en lille opdatering, og så ses vi lige om lidt igen. Let's go, let's go. Det er måske ikke lige det sundeste at spise efter træning. Tror du ikke? Fuck, jeg er træt. Det er lidt irriterende. Nå, det var ikke det, jeg skulle. Jeg er virkelig, virkelig træt i mit hoved. Men ja, nu vil jeg egentlig bare lige ligge og slappe lidt af. Og så skifter jeg tøj, og så skal jeg afsted. Ja, min baggrund er lidt rodet nu. Jeg har egentlig bare skiftet sorte bukser og en fila trøje. Fordi det er meget simpelt. Og jeg tog lige lidt med makeup på, fordi jeg kan godt lide at have på. Jeg tror lige, jeg tager nogle små hoops i. And then I'm going. Så vi ses egentlig bare senere. Hi gutters. Jeg er næsten lige kommet hjem fra arbejde. Klokken den er 6:15. Men nu har jeg lavet en toast. I dag tog vi bare, hvad vi havde lyst til. Og nu lavede jeg en toast, fordi det var der andre, der havde gjort. Og så skal jeg også lige have ryddet det her væk fra min seng. Så skal jeg lige have ryddet mit skrivebord op også. Nu her, hvor jeg sådan begynder at arbejde lidt. Jeg ved jo godt, det er ikke fuldtid på nogen måde. Men bare sådan det at komme hjem til et rent værelse. Eller sådan vide, at ens værelse er rent og sådan noget, når man tager hjemmefra. It's so nice. Det er virkelig true, når man siger, hvis ens værelse er et rod, så er ens hoved virkelig et rod, fordi, I don't know, jeg ved ikke, hvordan jeg skal beskrive det, men når mit værelse er sådan et rod, så føler jeg bare, at det hele er lort. Men nu har jeg det egentlig meget godt nu, hvor mit værelse er sådan nogenlunde opryttet, og sådan, det er bare sådan dejligt at være her. Så kan jeg godt lide at have sådan stearin lys tændt om aftenen. Den her over, jeg ved ikke, om I kan se den. Den der stang, der står der. Det var faktisk en, jeg fik af min lillebror i julegave. Og jeg var virkelig, virkelig glad for den, for den er sygt hyggelig og sådan virkelig really nice. Jeg bliver sygt hurtigt forpustet, fordi jeg er så forkølet. Eller det gør jeg også normalt, men mere nu. Men i morgen tidlig klokken 7-agtig. Han arbejder nat. Han skal allerede møde her klokken 8 i dag. Normalt møder han først klokken 10, men han har sådan overarbejde. Så får han jo ekstra penge og sådan noget. So that's good for him. Så kommer han her hjem cirka klokken 7. Så sover jeg lidt ekstra. Og så sover han, indtil han er frisk-agtig. Det er fordi, han skal noget i weekenden, så nu er vi bare lige sammen i morgen, og så ses vi igen, når vi kan. Når jeg skal arbejde om dagen, han sover jo om dagen, og så arbejder han om natten, så det er sådan lidt besværligt. But we're trying to make it work. Og klokken 15:30, der tager jeg med Navi ind og træner, og gør rent, fordi at, som sagt, så fik vi lidt arbejde inde i fitness. Men der tager vi ind klokken 15:30 i morgen, så skal vi lige gøre rent først, og så træner vi bagefter, fordi vi gider ikke gå rundt og være sådan ømme og sådan have ondt, imens vi gør rent, så vi gør rent først. Og
Og så efter det, så tager jeg lige hjem. Så skal vi ind til min mors kæreste og hans børn og spise aftensmad. I morgen, der skal vi have sådan wraps og nachos og sådan noget. So, I'm excited. And then I'm just gonna hygge-nygge with my boyfriend. Ej, den vil være god med 2 slice ost. Og jeg synes, det er fedt. Ikke bogstaveligt talt, men sådan. Jeg kan godt lide, når der er sådan lidt ekstra ost i alt. Mmm, ost det. Selvom jeg er laktoseintolerant, ikke? Så er ost noget af min yndlings. I love it so much. Men nu tænker jeg egentlig bare lige, at jeg vil tage alt det der på plads. Og selvfølgelig det på mit skriver. Og så vil jeg tænde alt mit hyggelys, min stearinlys og sådan noget. Og så slukker jeg for et stort lys, og så vil jeg se noget på mit fjernsyn. Get it. Okay, there we go. So freaking nice in here. I dag, der tror jeg, vil se noget YouTube. Det plejer jeg ikke altid at gøre. Den her serie. Hallo? Nå. Hun er seriøst så køn. Jeg lige brugt 49 kroner, fordi at, vi har ikke rigtig fået sådan aftensmad. Og så prøvede jeg lige at downloade Too Good To Go. Og så ude i Kolding, der er der noget, der hedder Delit, sådan det grønne køkken. Normalt koster de jo sådan omkring 150, altså hvis man fylder sådan en hel boks med takeaway mad og sådan noget. Men det kunne man så få for 49 kroner, og så tænker jeg, okay, hvis der er noget godt tilbage, så er det jo lækkert nok. Så det prøver jeg i dag. Det er så fra klokken 8 til kvart over 8, så altså jeg kan hente den. Klokken er snart 19, så jeg skal lige ned på toilettet, så skal jeg snart afsted. Lige nu der ligger jeg og ser Anna Munch. Jeg ved ikke lige, hvordan man siger det. Men hun er bare mega cute at se, synes jeg. Jeg vil egentlig bare give jer en opdatering, når jeg kommer hjem igen, fordi at, så vil jeg lige vise jer, hvad man får for pengene og sådan noget. Og nu skal jeg ned på toilet. Really much. So I'll see you guys later. Jeg er kommet hjem fra Kolding af, og jeg vil egentlig bare lige vise jer, hvad jeg har fået for 49 kroner. Jeg har basically fået alt det mad, som jeg plejer at få, eller som jeg plejer at købe til 125 kroner. Men ja, jeg tog 2 stykker brød, så tog jeg spejlæg. Det er nok lidt dårligt nu. Nogle pomfritter. Så tog jeg 4 nuggets og en masse popcornskylling. Så tog jeg noget, som jeg ikke plejer at tage. Sådan en onion ring. Og så tog jeg a lot of tuna mousse. This girl loves her tuna, so... Jeg tror endda, jeg har taget lidt mere, end jeg plejer. So, it's a win-win for me. Men nu vil jeg egentlig bare sætte mig til at spise. Det var den sidste bid. And look. Jeg har kun lige det der rest tilbage. Lige nu, der sidder egentlig bare og ser sådan noget chefs rating each other's et eller andet mad. Den her gang, der lavede de så potato dishes. Men jeg har dem egentlig bare kørende på sådan der shuffle, så de kører bare videre. Jeg kan godt lide at bare se sådan noget in the background-agtigt. Og så skrev jeg til min veninde her før, at mit ben, det føles så seriøst, som om, at jeg sådan har mens i mit ben. Jeg kan ikke helt beskrive det. Jeg ved ikke, om det er fordi, at jeg er øm efter træning i dag, eller om jeg bare er ved at sådan at vokse, fordi det føles som vokseværk. Men jeg føler ikke, jeg bør have vokseværk så sent i livet. Jeg er 20 år, så det er sådan lidt mærkeligt. Jeg vil egentlig bare lige lave en lille konklusion og sige, it is worth it, I think. Men det er mest alt, fordi at jeg kunne få alt det, jeg gerne vil have, udover det frugter, der jeg plejer at få, for meget mindre end det, jeg plejer at købe det for. And it tasted good. Pomfritterne var det mest slættende. Selv ægget var ret godt. Jeg vil anbefale det. Jeg tror lige, jeg vil gå ned i bad, fordi at jeg mangler virkelig et bad. I feel disgusting. Men egentlig, det var bare lige det, jeg ville. Så ses vi bagefter. Damn. No. Det er lørdag, og jeg har egentlig vlogget lidt tidligere i dag, men det her, det bliver lige det eneste klip fra i dag, som jeg tager med, fordi jeg kommer ikke til at være med i den her vlog, fordi at jeg har ikke fået filmet en hel dag, ligesom i torsdags. Nej, hvornår var det? Jeg kan ikke huske, hvornår jeg vloggede. Så jeg tænker egentlig bare, at jeg vil afslutte vloggen nu, fordi at, der kommer ikke til at være mere. Men jeg håber egentlig bare, at I har nyt videoen, og hvis I har, så må jeg meget gerne give den et like. Og hvis I gerne vil se mere til mig, så må jeg gerne subscribe til min kanal. Det vil jeg i hvert fald blive super glad for. Men ja, ellers er der egentlig ikke andet tilbage end at sige, at vi selvfølgelig snart ses igen. Hej hej!